operacije na Haitiju. Na travnjak ispred Bijele kuće noćas se srušio manji zrakoplov. U toj je nesreći poginuo pilot, no drugih ozlijeđenih nije bilo. A nation based on ethnicity and culture, but other ideas of nation. Therefore, I would say national identity is very important.
Die Friedensbemühungen in Nordirland werden weiterhin von protestantischen Terrorgruppen torpediert. Die Untergrundorganisation Ulster Volunteer Force hat sich zu dem Bombenanschlag bekannt, bei dem auf dem Bahnhof der irischen Hauptstadt Dublin 2 Personen verletzt waren. The senior White House officials
Majka Mira, otac Blaženko, brat i sestra sa obiteljima i njegovi nećaci.
Retsmediciner, at det er højst sandsynligt, at Louise Jensens lig, man har fundet. Retsmedicineren siger, at der er stærke beviser for, at den fundne kvinde er blevet dræbt. De 3 britiske soldater, der tilstår at have dræbt den danske kvinde med en spade tilbageholdelse af kypriotisk politi. Og her hjemme igen. Sociolog Jonas Okotsal anklager i en doktordisputats lægerne for at bryde de etiske regler, når de skal informere patienter om medicinske forsøg og medhjælper til. Det er et spørgsmål om patienter, som er med til at kunne træffe en velovervejet beslutning om at indsætte. Lægerne er interesseret i at forske, dermed presser de direkte patienter til at sige ja. And I remember everybody was in that. It was like everyone had fallen in fear. And then there was 3 solar objects flying in great formation. They kind of circled in the center. There was 3 bright lights. All very bright, like almost like sunlight. And I turned, so it was like the first time of ever remembering. Og derfor tror jeg, at alle danske forskere inden for åndsvæsen og system venter på dokumentation og se, hvad står der i den disputats. For ellers har vi hørt det, og er ikke rigtig overbevist om, hvad der ligger bag. Kan du garantere, at alle patienterne bliver informeret korrekt, og at lægerne kommer til at presse patienter til at deltage i forsøg, fordi de måske selv er interesseret i at få det? It was like a form of transport. It was exploding. I'd never seen before. Patienter ind, det vil jo svige til os selv, og der vil komme klager. Så jeg vil da sige, der er en betydelig beskyttelse der, men vi er jo også kun mennesker, og der kan ske fejl. Men her er der jo tale om generel kritik i bredden, det hele systemet, der gør sådan og sådan. Mener du, at de lokale videnskabsetiske komitéer, som sidder og skal godkende alle forsøg, der bliver sat i gang på sygehusene, at de har tilstrækkelig tid og indsigt til, at forsøgene bliver forsvarlige? Det er et stort problem, at der er så stor en arbejdsbyrde, som igen er en følge af, at vi har en glædelig bredde i dansk forskning for sundhedsvæsenet, så de er meget belastet, og det er et spørgsmål om, de er
Here.